Hvis jeg får en god idé, så er der meget kort fra god idé til handling, og jeg griber de ting, jeg synes er sjove og interessante, og så arbejder jeg med dem. Min force som iværksætter, det er, at jeg ikke har lært, hvordan det er at være iværksætter. Altså, jeg har ikke gået på business school, og jeg har ikke taget en bryggeruddannelse, og jeg har ikke gået på hotel- og restaurantskole. Så de ting, jeg laver, det gør jeg ud fra hjertet, og ud fra, hvad jeg synes er sjovt og interessant, og ikke ud fra, hvad jeg har fået at vide, er det rigtige måde at gøre det på. Altså, den måde, som jeg driver forretning på, er der rigtig, rigtig mange professorer på business school, og de har faktisk sagt til mig at sige, at det kan man ikke. Altså, man kan ikke gøre det på den måde, men det lykkedes meget godt, og jeg tror, det er fordi, jeg brænder ekstremt meget for det, jeg gør. Jeg har ikke de der dogmer der, og de der begrænsninger, som du lærer, og lidt på det samme måde, når jeg laver øl. Altså, hvis jeg tog en brygmesteruddannelse, så ville jeg mere vente for at vide, hvad kan jeg ikke lade sig gøre? Altså, hvad kan du ikke gøre med øl? Hvad kan du ikke prøve at blive øl, og hvad kan du ikke bruge ingredienser? Jeg har aldrig lært det, og derfor så prøver jeg bare alt. Altså, jeg tænker, at jeg får en eller anden idé, og det kan være helt crazy, og så prøver den af. Og hvis den fungerer, så fungerer den. Hvis den ikke fungerer, så ændrer den, eller finder på noget nyt. Og det tror jeg er en force, at jeg er autodidakt og uden begrænsninger. Jeg er uddannet skolelærer, og startede med at undervise 2003. Og det var faktisk samme år, hvor jeg startede med at brygge hjemme i mit køkken. Og jeg underviste ude på en skole, der er det Fri Gymnasium på Nørrebro, som er sådan en meget, meget demokratisk, fri skole. Og jeg tog hurtigt brygning op med eleverne og tænkte, børn, unge i 15-16 års alderen, altså ølbrygning må være noget af det, som de synes kunne være interessant. Og det var jeg havde ret i. Og så lærte jeg nogle af dem at brygge. Og nogle af dem har faktisk ført det videre, har nu et bryggeri og er ekstremt succesfuld med det og eksporterer til hele verden. Og i flere af mine restauranter og min bar, der arbejder mange af mine gamle elever, fordi de har jo ligesom fået øl ind gennem deres skoletid og lært om det, før de overhovedet må drikke det. Og det synes jeg er vildt sjovt, at jeg ligesom kan føre det videre. Det giver sådan en tilfredsstillelse, også fordi jeg savner faktisk lidt nogle gange det Fri Gymnasium og skolelærerjobbet, men så har jeg jo nogle af mine gamle elever tæt på mig på mine steder, og det synes jeg er rigtig fedt. Altså, vi er jo et bryggeri. Men vi er også så meget mere end det. Altså, jeg vil sige, at vi er en virksomhed, som laver alle de ting, vi synes er fede. Der er jo en masse fede festivaler i Danmark, men som ølbryggeri, der er det ret svært at få foden indenfor, fordi at mere eller mindre alle store festivaler i Danmark, de har en ølsponsor, og de har monopol på at levere øl til festivalen. Vi har prøvet nogle år at komme på Roskilde, det er fuldstændig umuligt. Så vi har tænkt et stykke tid, så laver vi sgu bare vores egen festival. Og så lige pludselig stod Aaron der og sagde, at han vil gerne lave en festival, og sagde, så lad os gøre det sammen. Vi fandt hurtigt ud af, at det skulle være en festival med selvfølgelig ekstremt stor fokus på musikken, men lige så meget fokus på maden og drikkevarerne. Og så på maddelen, der var Claus oplagt, og han er jo en vild entreprenør, som har ting kørende i hele verden, og kan klare kæmpe store operationer og gøre det skide godt. Så det var naturligt, at han blev en del af den. Og da jeg nævnte for Claus, at jeg snakkede med Aaron, og der var han bare med sammen. Selvfølgelig skal vi det. Og det var ikke så svært. Det tog ikke mange økonomiske analyser eller lange møder. Det var en no-brainer for os, så det var fedt. Og nu er vi her, næsten. Men altså, det vi har til fælles, det er, at vi alle tre er tre personer, som brænder ekstremt meget for det, vi laver, og handler ekstremt hurtigt, når vi får nogle idéer. Altså, det er ret sjovt at arbejde sammen med to mennesker. Der er så mange kreative idéer, som bare bliver født ud i livet, fordi det er det, vi skal. Altså, der bliver ikke tænkt så meget over, om det er rigtigt eller forkert, eller om det nu er rentabelt eller sådan noget. Det er bare sådan, hvis vi får en fed idé, så er det sgu det, vi gør, ikke? Jeg synes, i det team, der er der sindssygt god energi, og vi er alle sammen enige om, at det bliver vildt. Altså, det bliver en festival, som... Så det bliver noget nyt og noget, som vi ikke har set før hjemme, og som kommer til at, jeg tror, vi kommer til at skabe noget ret specielt derude på Refshaven.